Der var et billede. Jeg vil lige tage og brokke mig. Den vej skal jeg sgu ikke. Shit. Ja tak. Det var slemt. Fuck, jeg fik et shot. Jeg skal skide. Åh! Det skal jeg! Ej, nu må du kraftedeme fuck off, mand. Slap det her nu. Jeg gik at dø. Jeg er for ung. Ej, så vil jeg ind i ham. Fuck, man. Ej, ja. Jeg vidste, han stod der. Nej. Nu er løbet en tur. Ikke fordi jeg er bange. Hvor er han? Hey, den er altid et billede. Håber. Lige om lidt, så kommer han bare. Så får man bare smæk i røven. Og det gør den, når det slender. Og fire billeder. Halvvejs. Gå ikke frem og slender. Nej! Fuck, han snyder! Shit!